Så er det blevet mandag, og vi har udstillet et nyt drumlimousine Superior her i vinduet med to store trommer. 10, 12, 14, 16 i tammer. Det her sæt skal ud til Copenhagen Metal Fest i den kommende weekend, hvor det skal stå på scenen i Amager Bio. Der er tre scener i alt. Vi sponsorer også Search Drumheads til alle tre sæt, hvoraf der er 24 danske bands, som kommer og spiller i alt. Vi glæder os til at se jer derude.